Tanken var, at det skulle være 60, ikke? Det er 60 plus, men nu må vi se. Det ser hårdt ud. Har du sagt det der? I siger bare go. 3, 2, 1. Værsgo. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Du skal trække vejret. 7, 8, 9, Godt, rigtig godt. 10. Skide godt. Ja. Så 13, 14, 15, 16, Rigtig godt. Rigtig godt. 17, 18, Rigtig god form, Morten. Skide godt ud. 19, Sådan. 20. Rigtig godt. Stærk, Christian. Rigtig godt. Ja, få vejret, så husk at ryste armen lidt, mand. Ikke se til noget nu. Ja, skide godt. Sådan. 21, 22, 23, 24, 25, 26, Sådan der, mand. 27, 28, 29 og 30. Sådan der. Stærkt, Palm. Hvor langt er det gået? 1,44. 1,44. Rigtig godt, mand. Stille og roligt. Hvordan havde du det der, David, hvor du sådan noget? Ja, det er lidt. Hvad siger du? Fandme den der væk af på. Og fat. God dividering her. Ja, hvis du vil. Det er præcis. Det var så mange, mand. Hvad tror du, der er så mange? Det er fucking meget. Kom så, Kom så, Christian. Pan. Kom så. 1, Flot. Rigtig flot. Rigtig flot. Ja. 2, Rigtig flot. Sådan, Pan. 3, 4, Stil, Pan. Rigtig godt. Tak, Fand. Godt fundet. Yes, sådan. 5. Rigtig godt. Pisse godt, det der. Hvad siger tiden? 3,34. God tid. Flot, Pan. Flot. 6. Rigtig godt. God power. Ja, det er en rigtig god power. Sådan. 7, rigtig stærkt. Ja, der er smæk på, vil jeg sige. Yes. 8, 9, Godt, Pan. Rigtig godt, Pan. kom så, Pat. Bare kom. Bare kom. Dividerende her. Sådan 10. der. Flot. God stil. Rigtig god stil.
Og så Pal. Kom så. Oh, 11. Rigtig godt. Rigtigt. 12. Sådan der. Jeg tror også, det er en fordel at holde det spændt. Ja. Hold spænd i ryggen her. Kom nu. Vi er halvvejs, Pal. Kom så. 13. Ja, kom så. Kom så, Pal. Sådan der. Sådan der. 14. Bare på det der. Det er jeg sikker på. Ja. Stærkt. Skide godt, Pal, det der. Femten. Så, kom så. Ja, 16. Rigtig godt, Christian. God taktik nu. God taktik. Kom så. Og så. Ja, 17. Og så Pal. Kom så. Kom så. 18. Hold den. Kom nu, Christian. Du vinder ikke ved at holde pause. Man bliver træt, fordi han kommer ned under den. Sådan. Det var nice. Rigtig godt. 12 igen til 30. Kom nu. Du har 3 minutter og 45 sekunder. Kom. Ja. Skal nok nå op. Kom så. Kom så. 19. Kom nu. Ja, 20. Kom nu. 10 tilbage. Det kan du fandme godt. Kom så. 10 tilbage. Kom så. 21. Kom nu, Christian. Kom nu, 22. Ja. Kom så, Christian. Kom så. 3 minutter. Kom nu, hvis vi lige kunne nå lidt over 60, det ville være rigtig godt. Kom nu, Pal. Kom så. Yes. Yes. Ja. Kom nu, 6 igen til 20. 24. 24. Okay. 6 hjem, Pal. Kom så. 32. Kom nu, Pal. 6 hjem. Kom så. Kom så. Sådan der. Op med den, op med den. Ja. Det var god nok. Ja. 4 hjem. Godt til dig. Du har 2 minutter. Kom nu. Tag nu de, kom nu, Pal. Tag nu de 2 der og 2 der, så har du 1,5 minut igen. Bum. Præcis. Kom så. Kom nu, ikke mere pause. Pal, det er 2 til. Så er det overstået. Kom så. Yes. Ja. Stærkt. Kom så, Pal. De sidste 2, og så er der flere kilo på. 1 minutter og 35 sekunder. Kom nu. De sidste to og flere kilo. Kom nu. Op. Sammen. Ja, rigtig godt. En mere. Kom nu. Og 1,15. Kom så, Christian. Væk med den. Ja. Yes. Ja, 60. Så godt, Christian. Altså, ingen væk på. Bare sæt den ud over. Bare sæt den udenpå, Pal. Yes. 45. Kom så. Kom så. Den er 30. Kom så. Tag den på 5 sekunder. Der er 25 sekunder tilbage, Pal. Kom, du kan godt nå 2. Kom nu, Pal.
Tag på lige fuldkommen. Puls ned, ryst armene, Palm. 20 sekunder. Kom nu, Palm. For en her, kom så. Og så Palm. 15 sekunder. Sådan nu. Kom nu op med den, Palm. Kom så, Palm. Kom så. Der er energi.